Hej, det er Nicolaj fra Bakehof. Jeg vil i denne video vise dig, hvordan du laver dit første TwinCat HMI-projekt og tester det uden at skal bruge en server. Lad os prøve at kigge på det. Jeg arbejder videre på projektet fra videoen Connect to Target. For at kunne tilføje et TwinCat HMI-projekt, går jeg op og højreklikker på Solution Explorer. Her vælger jeg Add, hvorefter jeg vælger New Project. Jeg kan nu se, den står på den type af projekt, der sidst blev valgt. Jeg trykker på TwinCat HMI. Igen passer navnet til projektet, så det ændres ikke. Her kan det ses, hvilken mappe på PC'en projektet bliver gemt i. Jeg er tilfreds med de to ting, trykker på OK. Kommunikationen mellem HMI'en og runtime skal ske via ADS. For at sikre mig, at HMI'en kigger på den rette runtime, går op under server i HMI-projektet. Hvorefter jeg dobbeltklikker på ADS. Da jeg denne finde kun ønsker at anvende LiveView, skal Publish-konfigurationen stå til default. Hvad LiveView er, kommer jeg tilbage til senere. Jeg går ned og trykker på Runtimes. Under Runtimes skal man sætte ADS-konfigurationen op til de runtimes, man ønsker at kommunikere med. Af default er der sat en konfiguration op, som hedder PLC1. Denne konfiguration er sat op til at kigge på den PC, hvor TwinCat HMI Engineering er installeret på. Jeg ønsker kun at kommunikere med én PLC, derfor vælger jeg blot at ændre konfigurationen på PLC 1. Hvis det ønskes at sætte flere konfigurationer op, kan de tilføjes ved at trykke på plus add. Jeg trykker på PLC 1 for at åbne konfigurationsvinduet. Enable kan anvendes til at vælge, hvilke runtimes der skal kommunikeres med. Jeg ønsker, at projektet skal kigge efter variabler på den runtime, jeg er ved at sætte op, skal den stå til true. AMS-NetID skal sættes til den controller, hvor runtimen kører på. Jeg trykker på den og vælger min controller. Hvis ens controller ikke ses i denne liste, kan den skyldes, at roten til controlleren ikke eksisterer. Det tal, som står ude for porten, er den ADS-port, man skal kommunikere med. Per default er 851 til TwinCat 3 og 801 er til TwinCat 2. Use whitelisting er en måde, hvor man kan kontrollere, hvilke variabler, der er synlige i ADS'en. Jeg ønsker at få vist alle variablerne fra mit PLC-projekt, derfor forbliver denne false. Da jeg er færdig med konfigurationen, trykker jeg på Accept. I toppen af konfigurationen kan det ses, at updaten gik som ønsket. Jeg åbner Desktop View. Her åbner jeg Toolboxen, hvor jeg trækker en tekstboks ind. Jeg vil have, at tekstboksen skal vise end- og live-værdien for PLC'en. Jeg åbner tekstboksen Properties. Under Common er der et felt, der hedder Tekst. Det, som står i denne tekstboks under Common, er det, som bliver vist i tekstboksens tekstfelt ud på desktopen. Jeg kan se, at min Properties-kasse ikke er bred nok, da jeg mangler en lille hvid firkant efter denne tekstboks. Jeg trækker i Properties-kassen og ser, at den lille hvide firkant bliver synlig. Jeg trykker på den og vælger Great Data Binding. I vinduet, som åbner nu, vælger jeg Fan Server Symbols. Her kan det ses, at der står ADS. Hvis der ikke står dette, kan det skyldes, at ADS-servicen ikke er startet. Og der er logget ind med PLC-koden og sætter det i run. Jeg trykker mig frem til min variable in alive. Jeg markerer den og går ned og trykker på Map Symbols. I dette vindue trykker jeg OK. Under fan map to kan det nu ses, at variablen er blevet mappet. For at kunne lukke vinduet trykker jeg OK. Jeg kan nu se, at der inde i tekstboksen for tekst er kommet en blå kasse. S'et i den blå kasse står for, at det er et server-symbol. Derefter står variablen sti. Jeg fortalte tidligere omkring, at der var noget, som hed LiveView. Kort fortalt, så giver LiveView mulighed for at få vist HMI'en og teste den, uden at man skal publish det til en server. Det anvender jeg nu ved at trykke på det lille L. Her kan jeg se værdien, som end og live har. Jeg håber, du vil arbejde videre med TwinCat HMI og se alle de løsninger, som denne platform kommer med. Til sidst vil jeg dele to ting, der er vigtige at huske på, og det er, at det er altid en god idé at højreklikke på installationsfiler fra Bakehof og køre dem som administrator. Og så TwinCat 3, der skal medieversionen altid være ens. Hvis du har spørgsmål til det her eller andre af Bakehof-produkter, så tag fat i os i supporten. Tak fordi du så med.